Den store bagedyst. Undervisning til efterskolens første og anden års elever. Her er lærer Peter. Peter er kagebagelærer. Her er æg, siger Peter. Æg, siger Anders. Hvad er æg? Æg er en ting, det kommer ud af røven på en høne, siger Peter. Æg her, æg der. Æg alle veje, synger Peter. Forstander Lars kommer ned i køkkenet. I synger om æg, jeg vil være med. Lars skal bare være med. Bage kage. 3, 2, 1, så at der kage. De synger om kage, kage op. Kage ned, kage i taske, og is i skoen. Ad, Lars, det er ad. Is i skoen er ad. Det er meget ad. Så er historien slut. Også godt.